Hej og velkommen til Go Hunting. I dag skal vi prøve det her SIG Sauer Sierra BDX system A. Og BDX står for Ballistic Data Exchange, og det er simpelthen Bluetooth kommunikation mellem en afstandsmåler og en sigtekikkert. Jeg har taget min Tikka T3 300 Winchester Magnum med i dag, også for ligesom at se, om det kan holde til noget det her grej her. Og jeg skal prøve nu her. Nu har jeg skudt ind på 100 meter med den her. Og så fungerer det på den måde, at når den er indskudt på 100 meter, så kan jeg så måle en afstand derned. Og så kommunikerer kikkerten og afstandsmåleren sammen. Og så skal den gerne passe på det her afstand. Jeg har også en 200 meter skive længere ude, og jeg prøver lige at måle afstanden derude. Den siger 201,4 meter. Så skulle den gerne lægge prikken ind her, det gør den også. Den er simpelthen sat en lysende prik et stykke nede, så nu skal vi se, om den passer på 200 meter. Nu har jeg lavet afstanden derude, og prikken er i. Det var så dagens test af SIG Sauer BDX-systemet. BDX Ballistic Data Exchange. Og jeg har haft min 300 Winmac Tikka T3 med German Gunstock skæfte på. Og skyder med Norma 180 grains Aquabond, 11,7 grains Aquabond Nosler. Og formålet i dag, det var så ligesom at prøve at teste, virker det her system med at man har en afstandsmåler, der måler en afstand og sender et signal til kikkerten om, at nu skal du flytte sigtepunktet til den afstand, du nu har målt. Og det har vi prøvet af. Jeg skød den først ind på 100 meter, og det gør man først, det er det første, man gør. Og så har man så oprettet en ammunitionsprofil i den app, der man kan downloade fra SIG Sauer. Og der lægger man så de her data ind fra den her ammunition, du har. Dels kuglevægten og dels for hurtigt den går, og hvad for en ballistisk koefficient den har. Og når du har lagt den profil ind, så aktiverer du den profil. Derefter så sætter man sin sigtekikkert op i appen, og man sætter sin afstandsmåler op i appen derinde. Hvad for nogle? Der er en masse lækre features, man kan vælge. Og til sidst så parer man de to med hinanden her. Og det der så sker, det er, at den profil, man har valgt aktiv, den bliver så brugt af afstandsmåler og sigtekikkert. Det vil sige, når man har konfigureret det hele i appen, skal man sådan set ikke bruge sin mobiltelefon eller appen mere. Så er det direkte kommunikation imellem afstandsmåleren og sigtekikkert. Og det jeg har testet i dag, det er en Sierra BDX 6,5-20x52 sigtekikkert. Og det fungerer på den måde, at man her på siden, der kan man tænde den, og der er forskellige lysstyrker. Og så er der så, så lyser der sådan en blå en her, man kan se her. Og i det man så, måler en afstand, så kan man se, at nu blinker den her, så registrerer den simpelthen, at nu har den en afstand, og ned til det hjørne, der er 24 meter. Og så kan man så se, at dotten inde i sigtekikkerten, den flytter sig dernede, hvor den skal være. Og jeg har først skudt den ind på 100 meter, som man skal. Og så har jeg været ude og prøve det af på 200 meter. Jeg kan desværre ikke mere her i aften her. Men på 200 meter, der passede det godt. Der var lige lidt med sideretning, hvor jeg kom til at rykke skuddet lidt af, jeg havde. Men ellers så ser det ud, som om det virker rigtig, rigtig fint. Og det mener også med en 300 Magnum Winmac her, der er det blevet stresstestet rimelig hæftigt. Så super, super spændende
sæt, det her. Sierra BDX kigger den, og det her, det er den mindste afstandsmåler, man kan få fra Sig Sauer. Det er en kilo 1400, hedder den, og det er en 6x20, og har nogle super fede features i sig selv. Så hvad vejledende pris kommer til at ligge på, det tør jeg ikke spå om, men må ikke sådan et sæt her, og de to ting her kan erhverves for omkring et sted mellem 10 og 12.000, vil jeg tro. Men altså, mega spændende, nytænkende løsning fra Sig Sauer her. Det har i hvert fald bestået min test i dag. Så tak fordi I kiggede med.